Ved medicinsk behandling af børn er det vigtigt at huske, at det ikke er alle børn, der har brug for medicin, og ikke alle børn, der havner et sted, hvor at medicinsk behandling er nødvendigt. Hvis man som forældre oplever, at ens barn bliver tilbudt medicin, kan det tit være, at man bliver bekymret, både for hvordan det skal ende med barnet, eller hvordan medicinen påvirker ens barn. Den medicin, man bruger i Danmark, er velkendt, og den er kendt meget, meget sikker for børn. Den er også kendt for ikke at være afhængighedsskabende, og den er kendt for ikke at påvirke hjernen på lang sigt. Medicinen kan nogle gange være lidt svær at justere for barnet, eller faktisk for psykiateren, så det hjælper barnet. Så det man gør, er, at man trapper langsomt op, og så vurderer man, hvordan effekten er i forhold til bivirkningerne. Mange børn oplever tit at få bivirkninger, før de får effekt. Det kan tage op til 8 uger, før den fulde effekt af en dosis indtræder. Så derfor kan det tit være en tålmodighedsopgave at starte medicinsk behandling. Når man trapper op, kommer man til at vente på, at det virker, og man kommer også til at vente på at komme til at trappe op, fordi at bivirkningerne nogle gange skal fortage sig, inden man kan trappe videre op. Man ser oftest, at en bivirkning kan fortage sig, og så kan man så trappe videre op for at hjælpe barnet. Det er ud fra en betragtning om, at barnet helst skulle blive ved med at tage medicinen frivilligt, ud fra den betragtning, at medicinen ikke er livsvigtig, så derfor skal barnets liv blive bedre af at tage medicin. Hvis man, når man er færdig med den medicinske, eller er kommet så på den medicinske behandling, så kan man blive ved i en periode. Det vil være normalt 6-12 måneder, og så kan man langsomt trappe ud af den medicinske behandling, mens man holder øje med, om angstsymptomerne kommer igen. Det man skal huske er, at medicinsk behandling af angst ikke kurerer angstlidelsen, men gør symptomerne mindre og mere udholdelige, så man enten kan arbejde terapeutisk, eller man kan fortsætte den livsramme, der så gør, at angsten lige så stille fortærer sig.